Hej, jeg hedder Per Heslund, og jeg vil lige prøve at fortælle lidt om min idé, solceller og skov. Det er sådan, at vi herude i Nørre Galten og omkring Hadsten har et større solcelleprojekt på tegnebrættet. Og der er blevet bedt om at komme med idéforslag til, hvordan man kan få sådan noget til at blive positivt for lokalområdet. Så hør på det her lille forslag, som vi går og arbejder med herude i Galten og omegn. Solcelleprojektet, som det ser ud i sin helhed, er inden for den hvide stiplede linje her. 300 hektar planlægger man og skal lave solceller på. Vi er en del, som synes, at det ser en lille smule trist ud, hvis det hele bliver fyldt ud med sortpaneler. Så hvad kan vi gøre? Vi kan reducere området med solceller, sådan at det er vi nede og snakke et område på 200 hektar, og de 100 hektar har vi så lagt ud til et skovområde. Vi vil altså rejse skov til glæde for Hadsten og beboerne derinde, og selvfølgelig også i Nørre Galten. Men vi tænker også, at hele kommunen vil faktisk kunne have gavn af sådan et skovområde. Lad skoven gå ned, starte helt nede ved Hadsten Nord, som for øvrigt ikke har ret meget skovareal at gå ud i dag. De vil få 100 hektar lige op ad byen, og 100 hektar er alligevel en hel del. Der kan man få lavet nogle gode gåture, løbeture, og måske endda også komme en tur ud på mountainbiken. Det vil selvfølgelig også være en kæmpe gevinst for biodiversiteten, for klimaet, for drikkevandet. Der er næsten ikke det ikke er godt for. Det er også godt for den mentale sundhed at have nogle gode rekreative steder at gå hen og få løsnet op for alle de tanker, man kan gå rundt og have. Finansiering af anlægget. Der er det jo sådan, at når man anlægger 200 hektar solcellepark, så vil der cirka komme en pulje på 20 millioner. Og vi tænker, at nogle af de millioner kan sagtens bruges i det projekt her. Ellers er der jo også finansiering via EU-støtteordninger. Der er sikkert også fonde, man kan få med på ideen i, at det her det kunne være et spændende projekt at arbejde med. Vi har også tænkt skridtet videre, at man kunne heroppe ved nord for Galten anlægge en lille skov, som hænger sammen med skoven, vi har inde i solcelleområdet. Vi laver en lille forbindelseskorridor over til det jordstykke, som er ude langs Randersvej mellem Nørre Galten og Hadsten. Der er der en lille dalsænkning, hvor man naturligt kunne lave en lille sø, og så få det her med ind, så det bliver et stort, sammenhængende, rekreativt område, som bliver attraktivt at være i. Det synes vi kunne være spændende. Hernede under har vi en lille blanket. Der er hele vores høringssvar, som er den her idé, og der kan du skrive under, hvis du har lyst til at støtte, og så sende din underskrift til mig. Så jeg håber, du kan lide ideen og er med på den.